Læresætninger kan være mange ting. Det kan fx være en bøn. Fader vor, du som er i himlen, hellig vorte dit navn, kom dit rige, ske din vilje i himlen således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, ligesom vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Eller en trosbekendelse. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, som er undfanget i Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget på tredje dag, opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige, almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. I vores video har vi valgt at gå ud for kristendommen, og i kristendommen er nogle af de vigtigste læresætninger de 10 bud, og de lyder: Du må ikke have andre guder end mig. Du må ikke bruge Herren din Guds navn til løgn. Husk hviledagen og hold den hellig. Er din far og din mor. Du må ikke begå drab. Du må ikke bryde et ægteskab. Du må ikke stjæle. Du må ikke vidne falsk mod din næste. Du må ikke begære din næstes hus. Du må ikke begære din næstes hustru, hans træl eller trælkvinde, hans okse eller æsel eller noget som helst af din næstes ejendom.